Det er da en sorgens dag på værkstedet. Og det bliver da også utrolig mærkeligt, at han ikke skal være i værkstedet mere. Altså, jeg tror ikke, det er en særlig god idé at gå derind. Kom nu, Bruce. Hvor farligt kan det være? Vodka og cola. Kom, Bruce, lad os skride. Ja. Jeg tror, det er en bøssebar. Ja, jeg troede faktisk, at kølhæling, det var blevet afskaffet. Der går i hvert fald rigtig lang tid, inden jeg skal på bøssebar igen. Efter sådan en.